Vi havde inviteret Preben Heilesen i studiet for at give os en lille update på Open Air her i år. Preben, her igen i år, der var det jo en stor succes ude ved Open Air, men kan du fortælle lidt om, hvem står egentlig bag det her Open Air? Jamen, det er jo egentlig et særligt arrangement, som ligger i en arbejdsgruppe, som er mellem Venneforeningen på Tvillinggården og Fondsbestyrelsen. Og det er det, fordi det er et arrangement, som har det formål selvfølgelig at lave en stor oplevelse for dem, der kommer. Ja. Og den anden del, det er, at i det omfang, der så kommer overskud, så skal det gå til konkrete projekter. Det må ikke gå til arrangementer, men kun til projekter. Så derfor det er egentlig en arbejdsgruppe, som ligger midt imellem Venneforeningen og Fondsbestyrelsen. Og når du siger projekter, altså der er jo blevet renoveret, og jamen der er jo, jeg vil sige, der er altid projekter ude ved jer. Det er jo rigtigt, der er altid projekter, men der er nogle projekter, de er jo altså lidt dyrere end andre. Ja. Og i de år, der har været open air, det er så 9 år nu, der har vi fået lavet en pavillon, som rigtig mange bruger. Den står altid åben. Vi har fået lavet nyt tag på værkstedsbygningen. Vi har fået jordvarme til de gamle bygninger. Og nu er vi i gang med en kæmpe renovering af annexet. Så der er god brug for pengene også. Og der er det gode ved det, at de fleste af de projekter, vi har, det er de frivillige, der laver dem. Så der er mange elementer i det, at der bliver genereret et overskud ved Open Air. Men det vigtigste, det er faktisk, at vi laver et arrangement, der giver publikum, de mange gæster, 1200 nu, en god oplevelse. Det er jeg ret sikker på. Det fik de i år. I var jo super heldige med vejret. Hvad har dit eget indtryk? Du må have snakket med mange af gæsterne. Altså, de virkede meget tilfredse, dem jeg så i hvert fald. Jeg må da sige, at vi har næsten altid et tilfreds publikum. Ja. Og så kan jeg få til, at i år er det første gang, jeg ikke har fået en eneste sms eller mail, hvor der er en eller anden ting, man påpeger, som kunne være lidt bedre. Okay. Det har været helt fantastisk, og folk kom jo også efter forestillingen og dels takket. Ja. Og så kom de og sagde, hvorfor kunne vi ikke købe billetter med det samme? Ja, det kunne vi kunne lige så godt have solgt, når folk tog hjem, for de var klar til at købe billetter til næste år. Ja, det er jo altid positivt tegn, ja. Og folk tænker sådan jo. Ja, det er jo rigtigt. Og jeg må også sige, at der plejer altid at være en god stemning. Og der var helt i top fra starten, at folk var oppe at stå ved hver kunstner. Det var en fornøjelse at se og opleve, at der var så god en stemning. Og jeg tror også noget af det, der er meget populært, det er, at folk kan selv, altså jeg så nogle voldsomt fine picnicparker og sådan noget. I leverer selvfølgelig også mad og øl, hvis folk ikke selv har med, ikke? Men det er jo lidt specielt, man må det. Jamen, det var et af koncepterne fra starten, at det er meget åbent. Og hvis vi skulle spærre af, og hvis vi skulle stå og kontrollere, så startede vi med at skabe en dårlig stemning. I stedet for at sige, jamen okay, man kan komme ind, og så ville vi der, uden at man skal kontrollere, så man kan have det hele med. Ja. Og den anden del, det er jo, at formålet det er, at selvom vi gerne vil tjene nogle penge også, så er det jo at lave et arrangement, som ikke holder nogen som helst vægt på grund af økonomien. Mm. For når man har kunnet komme ind til 200 kroner til en hel dags musik, så må man jo sige, at det finder man ikke ret mange steder. Det er en pris, der er til at betale i hvert fald. Det er jo det, vi gerne vil opnå. Og til sådan et arrangement, altså, hvor mange af jeres frivillige har I gang i? Altså, jeg kunne forestille mig, det er et kæmpe arbejde at sætte det her op. Det er det jo også. Altså, der har været mange forberedelser, og så går det for alvor løs mandag, tirsdag, onsdag og torsdag. Ja. Og tirsdag var der en 40-50 stykker derude, og der var lidt færre om mandagen. Så var der jo en 40-50 stykker i gang om onsdagen, for der skal være service på. Og så var der en pæn flok ude og rydde op om torsdagen. Og der må man sige, igen oplevede vi, da vi skulle fjerne stolene, at vi finder ikke noget som helst, der bliver virkelig ryddet op. Det er en flok mennesker, som godt ved, at pladsen skal afleveres på samme måde, som da man kom. Ja. Det er jo derfor er det også en fornøjelse at lave noget frem, for man skulle sige, nu ligger der noget der, vi skal rydde op. Altså, det er bare klaret. Men man kan sige, det er jo også brugerne af stedet, og de, altså, selvom de selvfølgelig egentlig på en måde er lidt på arbejde, de så altså også ud til at hygge sig. Ja, jeg må sige, at hvis ikke brugerne af stedet, hvis ikke de frivillige hygger sig ved arrangementet, så havde vi det ikke, fordi det skal være noget, de glæder sig til at lave, noget, de er stolte af at lave, og det synes jeg faktisk, at de har grund til at være, og derfor er det også utroligt dejligt, at der er så mange af de frivillige, der bakker op, for gjorde de det ikke, så kunne vi ikke lave det. Og i år, hvis vi skal komme lidt ind på musikprogrammet, det kan man jo sige, det er det eneste
hvis der ellers er godt vejr, som sådan kan skifte lidt. Altså i år, det virkede sådan rimelig varieret. Det var varieret, og jeg måtte også sige, at vi var især spændt på én ting, nemlig Tamarosans. Ja. Ikke spændt på kvaliteten, nej, den kender vi, men det var en lidt anden genre, og vi har sådan holdt rimelig fast i, at det meste af det musik, der skulle komme, skulle være på dansk. Ja. Men vi må så også sige, at selvom folk er trofaste, så kommer det også ny til, og der kommer også en generation, som har været mere vant til det engelske. Og hun bragede totalt igennem, og jeg synes, hun var fantastisk. Og der er også mange, der kommer og sagde, vi vil gerne have mere af den slags, hvor der er lidt mere gang i den, måske med hvad hedder det, næsten over i folkrocken var det jo ind imellem. Altså, og hun, det var virkelig en oplevelse at se hende på scenen og se publikums reaktion. Ja, det så i hvert fald ud som om, hende var der også mange, der godt kunne lide, selvom, som du siger, det var måske lidt anderledes end det, de var vant til. Det var noget anderledes end det, vi er vant til at have på Tvillinggården til at abonnere. Ja. Men det viser kun, at vi skal måske bevæge os lidt længere ud i de forskellige genrer. Men stadigvæk holde sådan lidt fast i traditionen, går jeg ud fra. Selvfølgelig skal traditionen holdes ved lige, ja. Men at vi kan se, at der også kan måske komme lidt mere sådan bløde rocke, som nu må vi tænke på de der 70. Ja, hvornår havde de deres ungdom? Hvad var det for en musik, der blev spillet dengang? Ja, altså, I havde også Bamses Venner, ikke? Det var jo også, det kan man jo også kalde en form for rock, jo. Ja, men altså, man kan sige, det var da i hvert fald lidt svingende musik, og det er jo fantastisk. Nu har vi haft Stig Rossen tre gange med tre meget forskellige udgaver, og hver gang har det været en succes. Ja. Fordi han er jo fantastisk dygtig, men også fordi han forstår at fange publikum, og man kender det, han kommer med, og vil gerne have noget, man kan synge med på. Og det kunne man jo selvfølgelig, det var Subidua-sang, eller Bamses Venner. Det var Bamses Venner, og Bamses Venner, der kan man nærmest sige, at lige fra skolebørn til de ældste, der kan man synge med. Ja. Og så kan vi jo lige slutte af med, altså nu sidder der jo sikkert mange mennesker, og jeg ved, at man skal være hurtig, hvis man gerne vil have en billet. Hvornår kan man så få fat i de her famøse billetter? Jamen det kan man til julemarkedet på Tvillinggården, og det bliver annonceret, hvornår det er. Ja. Og det kommer vi tilbage til, og programmet det præsenteres den sidste torsdag i oktober. Der er der generalforsamling i Tvillinggårdens Venner, og det er jo de frivillige, og de frivillige er de første, der skal kende til, hvordan programmet er næste år, hvor det jo er 10-års jubilæum. Og skal der så gøres lidt ekstra der måske, hvis der er økonomi til det? Det spekulerer vi jo i, at det kan godt ske, at det bliver lidt ekstra. Okay. Og det håber vi meget, at det lykkes, for vi har da en plan. Ja, så det kan blive overraskelsen, når vi nu kan få lov at præsentere programmet. Ja, det kan du godt træffe at blive, ja. Det lyder spændende, Preben, men tak for at gøre os lidt klogere på jeres fine open air. Tak.